Team Extreme er individuel styrketræning i fællesskab med andre for drenge i alderen 11-15 år, som ønsker en udfordrende funktionel træning. Træningsøvelserne er en blanding af klassisk CrossFit, HIIT og Tabata. Men det er meget op til deltagerne selv, hvordan øvelserne skal foregå på dagen. Det vigtigste er at få rørt sig sammen her. Team Extreme er for dig, der ønsker funktionel træning sammen med andre.